med nogle sluser, og så bygge en kanal her op til Mosø. Og en sluse her, det er sådan set ikke så meget, der skal til. I hvert fald få startet med at bygge en sluse her. Det er jo lige til at udvide det her, og så lige bygge en sluset motorbåd her. Det kunne være, at man starter med det. Så er Ryge Møllesø connector til Sikkeborgsøen. Der er jo mange, der giver sig Gudensø. Så det er bare den sluse, så kan man sejle ned til, der var en bro her, kan de sejle hertil. Der er faktisk bare den sluse deroppe ved Ryge ud til, og så denne her bro her. Sådan en hæve-sænkebro. Det kunne man gøre ved en selvbetjeningsbro. Man kunne hæve den bro ved at stikke et eller andet kreditkort ind. Det kostede 100 kroner eller 50 kroner eller sådan noget. Det må man kunne gøre i landet, men med kameraovervågning i landet, så er man connectet her ned til til Mosø. Det er bare en sluse og den bro. Det er det eneste, der forhindrer den her. Ernstborgvej, det er den bro blokerer, plus slusen, det er det eneste, man skal. Så har man connectet 100 km sø. Ud Møllesø, slusen her, det er et slus her, og så en hæve-sænkebro. Så har man connectet Gudensøen og det her stykke Mølleåen hele vejen ned til Mossø. Og det der med, det bliver sådan nok lige at få tilladelse til at grave en kanal fra Mossø til Skanderborgsøen. Det er så næste. Det skal man så gøre, connecte her. Yes. Ej, det er jo ikke lavet til, til motorbåde, det her Gudenåen her. Så går Gudenåen fra Mossø, går den så videre ned her. Kloster Mølle her. Det er jo ikke lavet til motorbåde, det kan jeg godt se, det er jo klar over her. Men i hvert fald få connectet Mossø. Få connectet Mossøen til Silkeborgsøen med motorbåde, det kunne være genialt. Det er kun én sluse og én bro. Den her bro skal være sådan en hæve-sænkebro, så én sluse. Her er Gudenåen bred, her kan man godt sejle til Gudensøen. Ryge Møllesø. Sluse her. Det er tre søer, man connecter. Det er en sluse her, så det er Ryge Møllesø. Ryge Møllesø bliver connectet til Silkeborg. Ryge Møllesø og Gudensøen. Her kan man godt sejle med motorbåden, hvor man graver lidt ud. Må man grave lidt ud i bunden her. Og det er der ikke noget at gøre noget ved. Og en hæve-sænkebro, så er man simpelthen ned til Mossø her. Så bliver det her en del af Silkeborgsøen. Mossø. Gudensøen. Ryge Møllesø, Birksø, så skulle der bare laves en sluse også her. Skrave ud her, lave en sluse og få connectet Knudsø, få connectet det. Få connectet det her, så man kan man de der små kabinebåde her, få den sø connectet her. Birkesø, Gudenåen op her, op til den store Julsø. Og Brassø, Borgsø, som går via Gudenåen her op til, det har ikke noget navn, det hedder så Balsevik. Skallevik og Balsevik, jeg ved ikke om noget, det hedder måske bare Borgsø. Nej, det hedder måske bare Borgsø her. Hattenæs, Balsevik. Det er mærkeligt, at jeg ikke har noget navn her, det har den måske også.
Og det går så op den der til Silkeborg Rimstrup Å. Rimstrup Å, det kan man ikke, og der er Jegne, kan man ikke komme længere end her. Men det kan man jo også lave om, nu må man lave ombygge slusen til motorbåd, så må man rive hele det her ned her. Må man rive hele, ombygge hele det område her, lave motorbådslus, så man kommer ind med motorbåd og fjerner det her. Ned med lortet, det her også, må lave en hæve-sænkebro. Så er der selvfølgelig, der ligger et eller andet slot her, det er nok... Nej, så får connectet Gudenåen her, Silkeborg Langsø, får connectet det her til motorbådene. Ned med det her, får gravet ud her, så man kommer ind med noget motorbåd. Her. Eventuelt lave noget sluse her, noget man kan hæve sænke her. Sådan en, der kan folde op her. Og væk med det, den væk med den bro her. Se hvor sødt, de må gå rundt om her, de må gå en anden vej, de må gå over her. Få connectet det her, der er altså noget motorbåd her. Og det er så springvand. Nej, så kan man connecte det her sø til Silkeborgsøen her. For væk med det her, for gravet ud her. Man kan nok komme igennem med en kano her. Jeg ved ikke om det har noget navn, Silkeborg Langsø. Silkeborg, jamen det hedder bare Silkeborg Langsø det hele her. For connecte det her til... til et kæmpe søområde, man kan med de der små kabinebåde. Så men ikke så meget, der skal til her. Det er bare for at lave en hæve-sænkebro. Jeg ved ikke, om man kan lave en omvendt sluse. Man kan måske ikke sluse, hvor vandet går nedad, hvor man sejler ind her. Og så bliver vandet sænket. Og så sejler man ud, og så kommer vandet op. Man kommer ned under her. Det kan man måske også lave, men det bliver nok større på sigt. Man kan lave sådan en sluse, man sejler ind her, hvor vandet bliver tømt, hvor det bliver sænket 2-3 meter, og så kommer man under her. Det er så nok nemmere at lave en bro. Og noget sluse under her, det skal ikke så meget, der skal til Silkeborg Langsø. Og væk med det her motorvejen her. Silkeborg... Silkeborg Motorvejen, der må lige rive den ned. Nej, der kan man jo ikke lave en sådan bro, der folder op og ned. Men kan man nok godt komme under her med en motorbåd. Ellers må man lave et eller andet smart slus, hvor vandspejlet bliver sænket til 3 meter. Og det her, det vil nok koste på 100 millioner, men det er ikke noget at gøre noget ved. Nej, så måske først drop det her. Det er sådan et større projekt der med at få fjernet en hel motorvej. Men få connectet Silkeborg Langsø her. Få connectet det med at få bygget en ordentlig slus. Få reddet det her nede her. Og byg en ordentlig stor slus til motorbåden. Så de kommer ud på Silkeborg Langsøen, så de her Silkeborg Langsøer bliver connectet. Herfra, her. Yes, så havde vi Borgersø, Brassø, Julesø. Ned til Birksø, ned til... ja, til Ry kan man ikke komme længere her med motorbåd, og så få lavet en sluse her, så op til Knudsø. Og så skal der bygges en sluse her. Her skal der sluse til motorbåde til Ryge Møllesø. Og så kan man komme videre. Så er der faktisk bare en til Gudensøen, og så er der en bro her et eller andet sted her. Der. Det er bare sådan en hæve-sænkebro. Yes, det vil ikke koste meget. Det vil så koste nogle millioner selvfølgelig at lave en sluse her. Det vil da billigst at gøre, bygge en slus her til motorbåden og få lavet en hæve-sænkebro.
Så skal der måske lige graves lidt ud her. Sådan hæve Sinkebro her, så har man connectet Mossø. Yes, men vi er på vej til Hvide Sande her. Klostermøllen, Gudenåen går så videre her. Uha. Ej, det kunne være genialt og at holde en hel sommer der ved Sikkerbrosøen. Jeg tror Gudenåen løber hernede. Her kan man selvfølgelig ikke sejle med en motorbåd. Yes, der følger man simpelthen Gudenåen til Gudenåens udspring. Og Stampemøllen Sø, jeg kan ikke huske, det er jo langt, det er jo flere hundrede kilometer her. Vestbirk Sø, der har vi kigget på der. Og der skal man igennem her. Der ligger en campingplads, Elite Camping. Jeg har jo kigget på det i går. Og så er der så bare videre her. Det er Bredstrup, Gudenåen Camping. Åstedbro Teltplads. Nørres Nedevej her. Så er man altså ude på landet her. Åle Teltplads. Men det skal altså være den anden vej. Jeg har altså ikke tænkt mig at sejle modstrøms 200-300 km, 400 km mod 300 km modstrøm. Det gider jeg altså ikke. Så er man altså midt ude på landet her. Så er vi i Tørring. Tørring campingudlejning. Der skal man nok lige slæbe gummibåd over her. Nej, her må man nok ikke bruge motor. Men som sagt, der er jo ikke noget politi her. Altså, skal selvfølgelig ikke ræse ned her med en motor og en gummibåd. Det må man undersøge, om man må det. Jeg tror, jeg har mistet Gudenåen af her. Men jeg skal lige holde øje med den der lille sø, der hedder Hammer. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det kan se. Det er Gudenåens udspring. Her Hammer Møllesø, så er vi altså tæt på Mølleåens Hammer Møllesø her. Skal vi lige tage det roligt her. Der fortsætter Gudenåen op her. Her. Så er vi tæt på Gudenåens udspring, Gudenåen her. Her er Gudenåens udspring her. Yes. Gudenåens udspring og Gudenåens kilde. Starter Gudenåen, går ned her, rundt her, ned her. Her starter Gudenåen et eller andet sted. Gudenåens udspring, der her starter det. Men få 100 meter herfra fortsætter Gudenåen en lille sø her. Så her den her sø her, man skal bare lige et par 100 meter, 300 meter herfra. Jeg tror Gudenåen har hængt sammen her på en eller anden måde her. Det gør den ikke mere. Se, den hedder Gudenåen her.
står Gudenåen her, det gør der. Det er det, jeg kiggede forkert. Men det er Gudenåens udspring her, og så det som mod Silkeborgsøen ud mod Randers Fjord, det er nedstrøms her. Der er som om, der står Gudenåen, det kan da godt være, at der er sådan, man kan slippe sin gummibåd over her. Det står Gudenåen her. Det er ikke meget å her. Der er ikke noget vand i her. Men det står der jo Gudenåen, men det er en vej. Det her, det er julespor. Men det går ned til den her sø her. Her. Det her vandhul her. Men det er få 100 meter, der kan man trække sin gummibåd op her rundt. Der er noget grusvej her. Eller op her, så op her grusvej, så ned hertil. Men herfra, så er det mod Skærnå her, her. Gudenåen her. Det er ikke sikkert, der er vand i her. Så der er lige et par kilometer, indtil så rammer man en sø. Det er sådan en lille bitte å på en halv meters bredde, måske en meter. Sådan en lille, lille bitte å. Nej, Gulå løber altså også en anden meget våd vest. Det gør den her. Her er, kan man se Gudenåen nu. Den løber ud i en sø, hvor Skærns sø starter. Gudenåen her. Men det er til den her sø, jeg snakker om her. Og Rørbæk sø. Rørbæk sø løber Gudenåen her, men om man kan komme fra Rørbæk sø den her vej, det ved jeg ikke. Så må man slæbe gummibåden 20 km. Ikke sikkert, men her fra Rørbæk sø kan man komme til start og Skærnå her. Går man ned her, der er å her, ned til Kulsø. Det går ud i Skærnå her. Og Skærnå kører og fortsætter ud i Ringkøbing Fjord. Det er nedstrøms her. Så hvis man starter fra Hvide Sande, så skal man opstrøms her. Det er ikke noget at gøre noget ved. Nej, der har man den gummibåd, kan jo folde sammen. Så må man jo tage en taxa videre. Så må man ringe efter en taxa. Skærn over her. Nej, jeg har jo den der trillevogn. Det var det, jeg snakker om. Den der trækvogn på 10 kilo. Udover der skal hjul på gummibåden her, så kan man have også den der trækvogn med på 10 kilo. Så hvis man skal til at trække det hele 20 km eller sådan noget, så kan man jo pakke det hele sammen og rygsæk på og gummibåden ned i den trækvogn der. Med motoren. Altså hvis man ikke kan trække, man kan jo ikke trække denne gummibåd på de små hjul, det er nok ikke så sjovt at trække 20 km. Så skal jeg nå her, gå ud mod Ringkøbing. Gennem Brande her. Brande Camping. Det er også Skærnå her. Nu skal man lige huske, når jeg kommer den vej, der er så til højre her, ikke til venstre. Skal til højre her. Det er Skærnå det her. Gå rundt her, men har jeg kigget på i går. Den går så op rundt her. Den går rundt her op her. Så er man på den jyske hede her.
Den går bare.